Han giver mening midt i kaoset. Han giver glæde. Jeg må juble højt og fejre ham, for Jesus lever, han er her. For Jesus lever, han er her. Han er levende. Han er virkelig. For Jesus lever, han er her. Ja, Jesus lever, han er her. Han er levende. Han er virkelig. Så er det en gang til. Jesus lever, han er her. For Jesus lever, han er her. Han er levende. Ja, han er virkelig. Sidste gang, for Jesus lever, han er her. Ja, Jesus lever, han er her. Han er levende. Han er virkelig. Ja. Godmorgen, det er mandag morgen, og jeg sidder her med Maria Louise fra Grindsted. Du er egentlig sjællænder ligesom mig selv. Vi er specielænder fra henholdsvis, du er fra København, og jeg fra Næstved. Og vi har kommet i samme menighed, hvad hedder det, for år tilbage. Og for nogle dage siden, så var jeg hjemme hos dig og få en masse bøger. Og så inden jeg nåede at smutte, så sagde du skal lige se min bibel. Og det var altså en bibel, som var lidt ud over det almindelige. Så jeg har simpelthen bedt Maria Louise om at komme og være med i dag og fortælle om, hvad Bibelen betyder for hende. Men jeg har lyst til at sige først, at Bibelen, den er jo, hvad hedder det, Guds ord. Og der kan siges rigtig meget for og imod, hvordan er Bibelen blevet til. Det skal vi ikke koncentrere os om i dag. Der er rigtig mange meninger om det. Men Bibelen betyder noget for os, der tror på Jesus. Og hvis vi læser sammen fra Romerbrevet kapitel 10, 8, så står der her. For hvis du med din mund bekender, at Jesus er Herre, og at dit hjerte tror, at Gud har oprejst ham fra de døde, skal du frelses. For med hjerte tror man til retfærdighed, med munden bekender man til frelse. For skriften siger, ingen som tror på ham skal blive til skamme. Der er ingen forskel på jøder og grækere. Alle har den samme Herre, rig nok. For alle, som påkalder ham, for enhver, som påkalder Herrens navn, skal frelses. Og så ved vi, når vi er vant til at gå i kirke, så ved vi, at troen, den kommer af det, der høres, siger Paulus i Romerbrevet. Og i vers 17, der siger han sådan her, troen kommer altså af det, der høres, og det, der høres, kommer i kraft af Kristi ord. Og det er det, der er interessant ved din bibel. Det er, at når man slår op i din bibel og ser din bibel, så kan man se, at den har fulgt dig. På mange måder, fra du var en ganske lille pige. Hvor gammel var du egentlig, da du begyndte at gå i kirke sådan? Jamen, jeg var 8 år. 7-8 år, ja. Da vi kom i taber. Og jeg gik ikke i børnekirke. Jeg gik med ind på møde, for det synes jeg var mere spændende. Ja, 8 år gammel på møde. Og da jeg var 10 år, fik jeg den her bibel af min gudmor. Og den har fulgt mig lige siden. Den betyder virkelig meget. Ja. Der er noget, der er specielt ved din bibel, det er, at man har rigtig mange hilsner i Bibelen. Det er meget typisk for bibler, at der bliver skrevet hilsner i Bibelen. Altså, jeg var jo med til Billy Grahams kampagne i 1965 og sang med i koret. Ja. Og det synes jeg var meget spændende, fordi det var jo en stor mand, som en stor prædikant, som kom til Danmark. Ja. Og det synes jeg var meget spændende, og så ham hilste jeg på, og han skrev min bibel. Ja. Og Mikkel Thus, som var tidligere bandeleder i New York, han kom til København i 1968 og var i Tivolis koncertsal og samlede rigtig mange mennesker. Ja. Og ham hilste jeg på, og det synes jeg var spændende. Ja. En tidligere bandeleder, det var jo ikke hver dag, man møder sådan. Nej, du var simpelthen med, da han kom herover i første hug. Ja. Og han var, der er blevet skrevet en bog, der hedder Korset og Sprængningen. Ja. Og den har vi jo mange af os set også på film. Ja. Den er jo blevet lavet på film for mange år siden. Men du har simpelthen oplevet det lige, da det var nyt. Ja. Ja, og hilste på ham og talte med ham. Ja. Det synes jeg var meget spændende. Det var ikke alle, der gjorde det. Nej.
Hvor gammel var du, da du sagde, da du fik den bil? Jeg var 10 år, jeg var 10 år, da jeg blev voksendøbt i, og blev medlem i Tabermenigheden. Ja, i København. Jeg blev døbt samtidig med min far. Ja, ja. Og kommet i Tabermenigheden i rigtig mange år til at flytte fra København. Ja. Var det så ligesom det er i dag, hvor vi tager smartphonen frem, og så sidder vi og kigger lidt i Bibelen, eller hvordan var det? Vi havde jo en anden måde at bruge vores Bibel på. Altså, jeg kom jo aldrig i Tabor eller til nogen møde uden at have Bibelen med. Du havde altid Bibelen med? Altid. Ja. Og jeg kan bedst lide min gamle Bibel her. Det er de nye oversættelser og sådan, det rødder mig ikke så meget om. Jeg kan bedst lide den gamle. Ja. Den er valgt selv, og den er vokset op med. Det siger mig mere end de moderne udlægninger. Ja. Når jeg sad og bladrede den igennem den anden dag, så jeg, at du havde streget meget i den. Ja. Hvorfor stregede man i Bibelen i gamle dage? Jamen, det er, hvis man synes, at et vers betød utrolig meget, så fik den en understreg. Så fik den en understreg, ja. Noget, som jeg husker fra min ungdom, når man tog bilen under armen og cyklede hen i den kirke, man kom i, det var, at nogle gange, hvis man havde glemt at tage den med sig, hvis den lå på et bord, så kunne der nogle gange være skrevet en hilsen i den, i ens bil. Der kunne være en eller anden, der havde taget den og skrevet en hilsen til en, og så havde de måske skrevet et skriftsted i Bibelen til opmuntring eller sådan noget. Din bibel er spækket med den slags. Hvad har det givet dig? At alle de her forkyndere har gjort sådan? Jamen, det har jo gjort, at hvis jeg nu kigger på det i dag, jamen, så kommer jeg tilbage til de der mennesker. Ja. Af den situation, hvor vi har talt sammen. Ja. Og jamen, det har måske været, der har været et kor på besøg og nogle sangere, og så har jeg talt med de der sangere. Ja. Og jamen, så har de jo fortalt, hvad de har været ude for, og jeg har fortalt, hvad jeg har, og det har jeg har fået en relation til de der mennesker. Ja. Det er din bibel. Hvor mange har du egentlig af de der hilsner i Bibelen? Jeg har 55 hilsner, og det er hilsner fra hele verden. Fra hele verden? Simpelthen missionærer og ja, prædikanter fra hele verden. Ja. Det sætter mange tanker i gang, når man ser det her. Og du har aldrig været sådan, kan jeg se, som ganske ung der. Ja. Ja. Fra Norge. Ja. Og den betyder meget ting for mig, den her. Ja. Har der nogen gange været noget, som blev forudsagt skriftligt, som var blevet indskrevet i en bibel, som du senere har set gå i opfyldelse? Har du nogen sådan nogle oplevelser? Ja, og jeg kom til at tænke på i går, at der er en, der skrev noget, og det har jeg tænkt på. En, der skrev, læs i Bibelen, og du vil ikke synde. Synd, og du vil ikke læse i Bibelen. Jeg tænker, ja, det er rigtigt. Den er lige på hårdt, må man sige. Ja, det er rigtigt. Den har jeg tænkt på rigtig mange gange. Ja. Er der noget med, at du i øjeblikket er i gang med et bibelstudium her i Grindsted? Ja, vi har en præst, der hedder Sten Sundahl i Grindsted Kirke. Ja, i Folkekirke. I Folkekirke. Ja, ja. Han har indtalt hele Bibelen. Ja. Jeg synes, det er imponerende. Mm. Og der følger vi hver dag. Han får en sms om aftenen før. Og så fortæller han om det stykke, vi skal læse. Det er sådan 3-4 kapitler. Og det fortæller han lidt om. Og så læser vi det. Og så næste dag, så sender han igen. Og så læser vi videre. Om søndagen læser vi Davids salmer. Ja. 2-3 salmer. Og så i hverdagen, der er så Bibel. I øjeblikket er det Esters bog, vi er i gang med. Og det synes jeg er spændende at få det på den måde. Det er så anden gang, at vi gennemgår Bibelen. Anden gang? Ja. Ja. Så det vil sige, at det er noget vedvarende, man kan hele tiden hoppe på? Men jeg mener, at det er planlagt til at skulle være der et helt år. Vi starter i 1. februar. Ja. Og det skal køre et år. Ja. Det er lidt sjovt, Marie-Louise, når vi sidder og forholder os til Bibelen, også det her med bibelstudiet nede i Folkekirken med Sten Sundahl og så videre, så videre. At vi er jo faktisk i tid lige nu, hvor vi jo må sige, at vi kommer i tanke om igen jo, som mennesker, at Bibelen er jo vildt populær. Det er faktisk den mest solgte bog på verdensplan. Det er den mest solgte bog. Og her under corona, lige siden det brød ud,
der har det faktisk vist sig at være igen en bestseller. Den er gået som varm brød, fordi folk vil vide, hvad siger Guds ord. Også alt det her med, at vi skal alle sammen måske have fra på et tidspunkt, og mennesker er også bange for sygdom og alt det. Det gør noget ved en, at man går ned i skrifterne og siger, hvad siger Bibelen? Og har du noget at sige det i forbindelse? Du er jo fra en tid, hvor forkynderne, de også sat fokus på den slags ting, ud fra Guds ord. De mange profetier, ja, der er i Bibelen, ja, dem ser vi jo komme. De kommer jo i opfyldelse. De går i opfyldelse? De går i opfyldelse. Ja. Og det er utrolig spændende, det synes jeg. Og jeg synes, det er en spændende tid, vi lever i. Ja. Fordi jeg tror, Jesus kommer meget snart. Ja, det tror jeg. Jeg sad og tænkte på, at jeg kan regne ud, at du må være født i 1948. Hvad skete der i 1948, som er verdensbegivenhed? Jamen, jeg er lige gammel med Israel. Du er lige gammel med Israel? Ja. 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 Og det er jo et spændende sted at besøge. Ja. Du har faktisk en hilsen derfra også? Ja, ja, det har jeg. Ja. Jeg var dernede i 69, ja, og oplevede Israel i godt 14 dage, ja, og har skrevet, vi kom hjem midt på dagen, og var ude at besøge mange steder, og kom hjem midt på dagen, og der skrev jeg dagbog, så jeg har 90 sider dagbog fra min besøg i Israel, så det er min store drøm at komme derned igen. Ja, vi må håbe, der snart bliver fred igen. Ja. Ja, det må vi håbe. Yes. Godt, men med disse ord, så tror jeg, vi vil runde den her andagt af. Men den her tro på, at Bibelen faktisk har en masse forudsigelser, der går i opfyldelse. Og bare i vores levetid, som Marie-Louise også peger på her, så ser vi jo gang på gang, hvordan at Bibelen opfyldes gang på gang. Så det er ret spændende. Med disse ord vil vi bare sige, fortsæt god mandag, fortsæt god uge. Og tak til dig, fordi du kom her og ville dele dine oplevelser og din Bibel, og hvad den har betydet. Man brugte jo Bibelen meget mere personligt før det nye millennium, han havde sagt, inden vi fik videokanoner og den slags, og smartphones. Og jeg skal da bare lade en opfordring lyde som præst, det er meget sjovere at prædike til en menighed, når menigheden har sin Bibel med. Så tag den med, læs i den, brug de gamle metoder, streg under, skriv hilsner til hinanden, lav personlige bibler ud af dem, I har. Så bliver det ens kæreste eje et skattekammer, man bærer, som med sig overalt, hvor man er. Fortsæt god mandag, og glædelig pinse forresten. Vi har slet ikke fokuseret på pinse, men ellers så kan I gå ind og se gudstjenesten fra i går fra Betania Kirke Center. I bliver høj på Facebooks like-side, eller vores YouTube-kanal, eller hjemmeside. Så god pinse. Må Gud velsigne jer alle sammen, og tak til Marie-Louise for at være med. Halleluja. Se på Jesus. Jeg vil løfte mit blik og se på ham, ligesom han er. Se på Jesus. Jeg vil løfte mit blik og se på ham, som han er. Gammel sang, men stærk sang. Se på Jesus. Jeg vil løfte mit blik og se på ham, ligesom han er. Se på Jesus. Jeg vil løfte mit blik og se på ham, som han er. Ja, ja, ja. Se på Jesus. Jeg vil løfte mit blik og se på ham, ligesom han er. Se på Jesus. Jeg vil løfte mit blik og se på ham, som han er. Og se på